Jorden genkalder minderne fra katalogerne i de støvede kasser i kælderen, Skibohøj. Posten er elektronisk nu, ja. Fingrene er en forlængelse af det fine elektroniske. Således rører vi hinanden i HTML-kode trådløst, mærket af det nye nanoteknologien har at tilbyde. Følelserne, javaskriftet, det der adskiller os fra dyrene. Det der på længere sigt måske vil kunne forvandle os til dyr. Hvem sidder bag skærmen? Nå ja, hvorfor ikke? Hvem tror hun er, der indbilder sig at kunne tale til sine medhørere, som var de nære bekendte? Enkelte er, de fleste har hun set, måske hilst på eller udvekslet med blikkemanden. Men ved, hvad vi mener, når solen strækker os grundigt, når vi strækker os. I virkeligheden skinner det sker. I virkeligheden forelæserne viser os hjemmesider, der viser os livet. Hvis vi aldrig havde mødt hinanden, hvor er verden ny? Har været det siden dampen, ilden, fuglemalerierne, den første ikoniske forgudelse af naturen, i kærligheden til dig, hans, min lille tekst, lille blide teske, det halvlukkede, rustfri kredsløb, far, mor, børn, espressomaskine, slush-ice-maskine, fællesøkonomi, kolonihavehus. Regn fra alle sider, himlen, havet, jorden, en stille regn fra bjergene. En øsel fra bøgerne, så snart vi åbner dem med vores vanlige, nervøse forventning om at se os selv. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, tilgiv os, til vi ved ikke altid, hvad vi gør, når vi som nybyggere sætter sejl, planter flag, formaterer harddisken for at genfinde os selv.